Is there? Esa. Esa. Ya, ya, ya. Esa. Yeah, yeah. Hey, Sadu. Oh, yeah, yeah. What's happened? Oh, hey. Yeah, yeah. You know, random. Right.
Let's go. Ja, hun har det meget bedre. Ja. Ja. Har hun en i maven? Nej. Men det er fordi... Luna? Iluna. Iluna. Hvad hedder? Det er Sky. Hende der hedder Luna. Sanaa. Sky. Luna. Jeg håber lidt på den lille. Nej, det er den lille, der hedder. Nå, det er den lille, der hedder Luna. Nu skal jeg jo lige, det er den lille, der hedder Luna. Ja. Ja. Den her, og en af forslagene var faktisk Bella, så det håber jeg, for det er Bella Luna. Hey, barna, kan jeg være, man kan lige vide det. Du kan godt se, at jeg har den. Du høster ikke blive bange. Kom her, kom her. Prøv at se. Prøv at se, hvor sidder der. Kom, kom over. Det betyder, at alle sammen kommer. Det er Så kan I komme hen til mig og få et stykke gulerod. Ja, det er den nyttige Luna, hende der. Ja, hej geder. Jeg skal ikke have det. Har de navne, gederne? Den lille hedder Luna. Den anden har ikke, ved jeg ikke endnu, fordi det skulle de beslutte inde i klubben. Lasse her, han har fået lov at bestemme, at hun skulle hedde Luna. Vil du have sådan en til gæderne? Den er ikke til munden, den er til gæderne.
Ja, så tror det mad. Ja. Jeg vil ikke lade i den fylde. Skal vi prøve at gå hen? Jo, det vil. Den der vil tage mig. Ja. Man skal huske at holde, fordi hvis du først går på jorden, så er det ikke. Der er nogle male i nogen, de vil håndfodre. Ej! Det er sådan en Jeg har. Yes, I do. Godt, de skal være i solen, så de ikke bliver varmet op. Vi dufter lige til en bekost. Dufter det så dejligt? Den er varm. Ja, den er varm. Åh, hvor er det den, der er på hele. Yeah.